Hej så alle sammen, og velkommen til den video. I dag spiller vi simpelthen 5M. RP. Ja, jeg sagde RP. Ja. Det gør vi sgu igen i dag. Vi skal ind på vores community. Det er fandme nice, hva'? Ja. Det er fucking nice. Så ja, mange penge har vi. Vi 1,5 millioner. Nej. 1.500.000. Det er så fint. Vi skal se, om vi kan skaffe en pistol. Vi skal fandme plukke folk i dag. Det bliver fandme nice. Ja, altså, der er 22 personer. Hvor fanden er alle henne? Der. Der. Jeg så en. Jeg fandt en. Hallo, hvad skal jeg prøve med? Hallo? Ja, så du pistoler? Ja, hvor meget koster en pistol? 3 mil. Ja, fandme. Nej, jeg har sgu ikke 3 mil. Jeg har kun 1,5. Nå. Fucking lortbil. Eller du kan få 1,5 for en normal pistol. Kan jeg? Hvad? Ja, så kom. Ja, okay. Jeg hopper op. Hvad? Giver du mig pengene? Jeg skal... Kan jeg være sikker på, at jeg også får pistolen? Ja, det kan jeg godt. Ja, okay. Det er jo gratis. Er det ikke sådan her? 1, 2, 3, 4, 5. Er det ikke sådan? Ja. Hvad med skud? Ja, tak. Hvor? Så vil jeg henlede. Jeg har fandme skaffet en pistol for dig. Fuck, hvor nice. Vi skal lige et sted, hvor politiet ikke ser, når vi lader den. Sådan. Fuck, hvor nice. Ej, hvor nice, gutter. Så. Ej, fuck, hvor nice, drenge og piger. Ej, fuck. Vi skal fandme plukke folk. Ej, hvor nice. Jo. Jeg tror, der køber hernede. Ja, fandme ja. Han var fandme en guttermand, ham der. Han giver mig en pistol. Fuck en guttermand, ærligt. Fuck en guttermand. Så er det lige ind til siden, så skal vi lige lave en pistol. Rygsæk pistol. Hvad fanden? Han kunne give... Så er det bare der, hvor han faktisk har taget røven på mig. Og så... Hvad fanden? Hvad fanden vil I mig? Vil mig? Jo. Ja. Altså, man skal fandme ikke fuck med ham, der ikke har noget navn. Man skal fandme passe på ham. Man skal sgu ikke spille smart. Fordi så... jeg kom til at gå ind ned. Vi kan bare se, der er blod over. Ja, ham der, han skal fandme opføre sig ordentligt. Vi dræber ham. Kom det godt. Det der, det må man ikke. Nå, han er lige hvid. Hallo? Hey.
Har betjent! Det skulle ikke med vilje. Ej, drejer. Fuck, men... Det kan godt være, at jeg ikke lige sagde det på kameraet, men det... Nu kolder vi lige af, men... Det var sådan, jeg havde lyst. Jeg blev bare skudt. Marker, ham der han skal op. Det Ja. er helt fuck. Betjenten han... Ja, han skyder mig bare. Betjenten han står og skyder. Og der... Ja, han er fucking helt sindssygt, ham der betjenten. Ja, min ven så bare taber. Drenge, jeg gad, eller piger, eller drenge og piger, eller et eller andet pis. Jeg var sådan, jeg tænkte, okay, nu prøver vi fandme. Jeg sagde det ikke lige til kameraet, men jeg tænkte, nu prøver vi bare at tage det helt med ro. Og det vidste ham, det havde holdt med mig. Vidste det bare. Jamen, den skal ikke bruge til. Nej, ærlig, hallo. Du skal ikke gå. Damn, ham der har pistol. Ole. Motherfucker. Jeg overvejede lidt at sådan dræbe ham der. En server. Og der er der fandme heldig. Sådan en lille røvhulsgede, mand. Det er fandme ikke i orden. Hallo, brormand. Nej. Nå. Hvad skal vi så? Det er en dreng, der bliver bankrøveri. Ingen tips, der troede vi kunne ikke. Ingen tips, der ville du lytter lidt af lu. Ja. Det var lidt nyt niveau. Ja, jeg sang overhovedet ikke. Godt, drenge. Men fuck ej, drengen, vi blev bandet. Stop. Nå, vi blev bare kigget. What? Sindssygt. Og vi blev bare kigget. Drenge, vi joiner igen, vi gør. Se, vi blev bare kigget. What? For nice, vi blev ikke bandet. Ej, hvor nice. Ærligt, jeg vil ikke blive bandet der. Wow, vi skal ind og plukke flere. Det bliver en god video. Jeg har på fornemmelsen, den her video, den er voldegod. Ej, nej. Det er musik ikke stoppe. Ærligt, man. Hvor det fuck står med det. Det er Juice WRLD. Er det ikke? Ha! Nice. Ja, ikke det, sådan en små video. Nå, Puchi. Ej, drenge, var det nice. Drenge og piger, fuck, det var nice, jo. Vi plukkede ham der. Vi dræbte ham bare. Det var på grund af ham. Han dræbte ham der den anden, og så tænkte jeg sådan, man skal ikke røre ham der, man. I skal ikke røre ham, så fucking sindssygt. Fucking nice, man. Nice. Fucking nice. Jeg tænkte sådan, fuck, nu dør jeg, man.
Han var 18, det er det, der er dumt. Ja, det var det, der var dårligt af mig. Jeg skulle aldrig have gjort det. Ej. Hvad? Jeg troede lige, jeg var i det 1432. Jeg troede lige, det var det, der var inde. Godt, vi har en pistol. Det er meget godt. Mia. En af dem, der troede vi kunne. Score. Okay. Næsten. Hørte det, dreng? Godt, dreng. Næste, jeg scorer, kan de næsten. For nice. Jeg ved ikke helt, skal vi plukke dem? Jeg tænker, en pistol, det er ikke så meget værd, du vandt. Den er ikke så sjældent. Det er jo lige meget, hvis man mister en pistol. Er det ikke det? Er vi enige? Man må skaffe en hurtig en ny. Hallo? Nå, kan du hjælpe mig med at komme ud i dit skridt? Er du alene? Nej, de er væk nu. Okay, så vent. Vent lige. Vil du have sådan her? Vil du gerne have en pistol? Ja. Godt, men det får du ikke vel. Du skal dø. Fuck, hvad smart. Jeg skal trykke på en. Ej, fuck, det lød sygt. Ej, det lød bare underligt. Det er en hel bande, dem skal vi overhovedet ikke i nærheden af, drenge. Vunjualer. Ej, hvor godt. Næste. Så. Er du okay? Lad være med at nakke. Nej, jeg sagde bare, om du er okay. Undskyld. Jeg skulle til at få en kløb ham. Nej, jeg skulle til at loot ham. Hvor er der andre henne? Grønne bil. Is. Vi gør, vi skal tage ind til lyset. Dreng. Nu sådan. Vi køber fandme en kniv. Okay. Ej, fanden skal vi bruge en kniv til en pistol, mand. Nu har vi den større. Den har vi. Skal vi sparke en NPC'er, drenge? Okay, ja. Undskyld. Fuck, ramt.
Ej, hvis I ikke ved, hvordan man gør det, hvordan I sparker, så er det simpelthen holde X nede, og så trykker jeg på museknapperne. Så. Hvorfor er politiet efter mig? Hallo? Ej, man får politiet efter mig. Så. What? Ej, what the fuck? Man får politiet efter, så det giver ingen mening. Ej. What? Hvorfor gør man det? Og det giver så ingen mening. Man får politiet efter sig. Der er jo politi i byen, altså. Det giver jo ingen mening, at sådan... Der er stjerner, hvis I kan se det. Jeg ved ikke, kan I se det nu? Ja, der er stjerner. Det giver ingen mening. Alright. Vicky. Ned de bedste skovakker de næste. Fuck, det ser nice ud. Ej. Hey, hey! Ja, det der. Der! Let's go! Ja. Tager du billeder af mig? Hallo, fister. Nej, de står altså. Vi tager ikke. Og nu skal vi se, hvad det lander på, når vi gør sådan her. 3, 2 og 3, 2, 1, nu! Nu. Og så bam. Sindssygt. Fucking godt. Nej. Shit, man. Jeg prøver at sparke op der. Men det må man ikke. Vi er på 10 FPS. Jo, vi har ikke chat, ja. Når der er faktisk politi hjemme på den her server, der siger sådan. Det giver jo ingen mening. Hvor er de henne? Det er lige meget, de kan alligevel ikke fange mig. Så pluk dem. Kald der bankrøveri. Bankrøveri er overst. Jeg ved virkelig, at man bare skal plukke nogen. Jeg har lyst. Godt, vi skal have en ny motorcykel. Fucking nice, at det er så hurtigt, de der. Der er kun 15 inde på. Skal vi tage en ny server? Kunne det ikke være sjovere? Kunne det det? Kunne det egentlig være sjovere at tage en ny? Ej, hvor er det fucking ærgerligt, jeg vil dø.
Drengen, han kører efter os, han kører efter os, han kører efter os. Han skal fandme ikke have min pistol. Han skal fandme ikke dræbe mig. De var fandme efter os. Mit liv er pæt. Nå, skal vi prøve lige at køre? Jeg har også optaget 20 minutter indtil videre. Nå, det var sgu ikke mit liv, RP. Hvad fanden? Hvorfor siger jeg det? Vores community. DK. Yes. Free Fall. Skal vi bare gå ind på Free Fall, bare fordi det er sådan sjovt, at man bare kan dræbe hinanden? Ej, okay, det er ikke engang sjovt. Det skal ikke bare gå derind, bare lige for tiden til at gå med de sidste sekunder inde på det her pis. Ej, det gider vi ikke engang. Det gider vi ikke engang. Altså, det gider vi ikke engang. Nå. Skal vi lige tage en sidste? Ej, det kan ikke gå, at den tager 30 minutter, den her video. Jeg rammer op på 25 minutter. Det er godt, bare skynd dig her. Der, dam. Vi er ligeglade, at der er 2 inde på, det gider vi så ikke. Ja, yes. Husk at like og subscribe, ses i næste video. Hej. Damn. Hej.